Mens mændene tager sig en bid mad, er det tid til at se på et af de nye tiltag i årets løb. 6 timer tidligere havde Ritter Classic fået et helt nyt løb med i familien, nemlig et løb kun for kvinder, Ritter Lady Classic. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt, sådan lige ud over vejret her. Kvinder i flok er helt fantastiske. Jeg er selv instruktør og har rigtig mange kvinder på min hold, og de er rigtig, rigtig skægge. Så vi skal have en masse sjov og ballade. Jeg tror også, vi skal have lidt blod, sved og tårer, fordi de sidste 40 kilometer bliver vi jo givet fri oppe ved Hillerød. Så der tror jeg da nok, der er nogen, der skruer bissen på og giver den gas. Ruten var den samme som hos mændene, 132 km med start og mål ved City 2 i Høje Taastrup, hvor de første 88 blev kørt i samlet flok. Det er sjovt, men det er koldt. Og nu holder heldigvis op med at regne, men det er jo også fordi drengene skal starte her kl. 12. De kan jo ikke køre i regn, som vi kan. Vi er gennemblødte. Det er sådan imponerende, når man træder ned i sin cykelsko. Det er sådan swupper. Men der er rigtig højt humør. Vi hygger, vi snakker, og nu skal vi til at lave noget. Og efter de sidste 44 km var det Kirstine Dahl, der var hurtigste kvinde over stregen, og den første vinder af Ritter Lady Classic. Velkommen i mål. Velkommen til Ritter Classic, Lady Classic 2000. Det var Katrine Dahl med start nummer 968. Man har virkelig den her fornemmelse af at være... Det er jo ikke Tour de France, men alligevel man får en fornemmelse af, hvad det er, de mænd, der har været, eller oplever hver gang, de kører cykelløb. Ikke? Det her kæmpe setup med motorcyklister, der kører hen og stopper trafikken. Og, altså man føler sig faktisk utrolig tryg ved at køre på den måde. Altså det er sådan lidt sejt, lidt fedt. Et stort guldbarn for Toms, en Garmin Edge 200. Jeg synes, det er fedt, fordi det er et cykelløb, og man har den her fornemmelse af, at man nærmest sidder i et profelt, fordi man har følgebiler og så videre, så det er super fedt at være med. Det er lidt en anden oplevelse end både at køre de almindelige licensløb, og så hvad der ellers er herhjemme. Vi har så mange piger, som der er interesseret i at cykle og cykler, så dem vil jeg gerne arbejde endnu mere videre på, at få et godt Ritter Lady Classic til næste år. Jeg synes, det har været formidabelt. Altså, jeg har mødt Lisette blandt andet. Vi har ligget og snakket de første 80 kilometer. Det er jo med masterbil. Så vi har ligget og snakket. Jeg tror også, jeg snakkede lidt nøgne mænd og sådan noget. Ikke? Altså, det var enormt hyggeligt. Ja.